Ja. Sig skål. Prøvede du sin havgrønskage? Jamen det var sådan en. Det havde været nej. Nu må du hellere op og hente en havgrønskage til mig. Er du ved at tage video? Ja, Ja, han sidder og ser meget, meget skægt. Der er rysteknap. Bisa ko hirap po ba yun? Et pejlepunkt, ja. Der var hende med spidsstøvlerne der. Jamen det er så nok en 10. Udlandet, ja. Det er jo det. Man kan jo også sige, at som nu har vi haft en økonomisk krise og har stadig en global økonomisk krise, men Nej, den er ved at lette, har de lige sagt. Den er, nu tager en video. steder Skal tænke over, altså hvis man er bevidst om, hvad der er med, fordi nogen tror ikke, der er noget, der er med, vel? Der er ikke noget, der blinker. Det er jo det. Det er jo video, du. Det er så lumsk et kamera, det der, fordi når han tager billeder, så kan man ikke høre klikket. Han tager bare nogle billeder, og så er der taget noget. Der er sket ude på gaden derude, den kan ikke. Nej, men jeg kan se Er du noget. på? Kan du ikke fortælle din historie? Jo. Hvad er det en historie? Nej, nu kan jeg ikke finde noget. Hvad skal det være for det? Det skal være en, vi ikke har hørt før. Det der med kolesterol. Du skal nok tale lidt højere. Ja, kolesterol, det skal man jo selvfølgelig være omhyggelig med. Så er det bare, der siger, siger han så. Det gjorde han så ikke. Men, nå, det vil sige, det var, Prøv lige at sende dem over. så har man lavet det der let mayonnaise. Let mayonnaise. Og hvad betyder det? Let mayonnaise. Det betyder i virkeligheden, at dem, som nyder mayonnaise, de bare kaster noget ekstra på. Det er fuldstændig det samme som det, der hedder Prince Light. Så ryger man bare noget mere. Fordi man har behov for at få et eller andet antal kalorier ind. Det jeg lige mente med det der mayonnaise, om man er et eller let mayonnaise, så man skal bare vide, hvad det er. Og så er det lige meget, hvor meget man tager på. Man skal bare vide, at det er ligesom smør, og så kan det ligesom give nogle associationer til det. Så skal vi godt slukke. En lille vinøs oase. Og ved siden af mig sidder min dejlige veninde og nyder en enkelt pils sammen med hendes dejlige mand. Og som man kan fornemme på billedet og lyden, så er der lidt trafikstøj indimellem, men indimellem så er der et rigt fugleliv. Grønne papegøjer. Nu satte den sig op i den der. Hvem var det? Den der toier der, den der overflyvning der. Okay. Den sædvanlige med de hvide områder på himlen. Hvad for en af tujaerne? Den til venstre. Kan vi nå at tage den et sted? Hvad skal det være? Det er et pragtfuldt Det er sted. jo fotografer, de sidder med en 110 mm linse. Der bliver
så nervøs, når du putter det der kamera ud over. Jeg har snoren op. Jeg har det også sådan, Jørgen. Det kunne jeg også godt få paranoia over. Og når jeg skal slukke det, hvad sker der så? Det er 2009, det er ikke 2006, som der står for. Det er det helt nye, det er dem, jeg hentede i dag. Jamen, det sagde du, så de er... Det skal jeg nok få, når vi spiser. Nå. Jeg flyver ikke. Velkommen til overnatte. Så kan du vel overnatte, ja. De har jo nogle pladser i øjeblikket. Så blev min kone gal. Nå, ja. Nå, men... Okay, så bare sige til... Den havde godt lige at stå. Fordi vi havde tænkt på at få en time. Dejligt og kraftigt. Det har vi ikke på os. Meget kraftigt, ikke? 7%. Så det bliver det. Så har vi tænkt på at rejse op til Sønder. Så købe større lejlighed til sammen. Ja, jeg havde ikke fuldstændig billeder på det, men noget af det har Cool. Velkommen til Mendoza. Tak. Og omegn. Det er så vidunderligt. Jeg ser frem til at se jer igen næste år. Ja, det kan godt være. Ja, det skal du sgu ikke sige. Det kunne vi sagtens finde på. Og hvis Torben, vi skal få det læser, der er det 6. gang. Der er knapperne her. Ja, sidste uge der havde vi nogle chorizo. Chorizo. Pero eso después se cocina más rápido. Jeg tror nok, de 3 andre er lidt større, om jeg så må sige, som vi kalder det i Danmark, madører, end jeg er. Du er også Gitte. Det er du. Jeg har aldrig nogensinde skrevet noget. Du måtte stå af, da du fik sild til morgenmad i Japan. Ja. Den gik ikke. Tænk, så sidder de andre. Ja, får du... Nej, du skal lidt Jeg har musik om morgenen, og jeg er så traditionel om morgenen. Der var lige en æggestand, jeg kunne spise i dag, og der var lidt ris. Det kunne jeg spise til morgenmad. Jeg må lige lægge væk med fra en. Jeg manglede min ost. Nå, en problem er jo. Og min Nå. Efter kom det ønske i hvert fald. No hay problemas, hay momentos mejor no entenderlo. Det er sgu her, og vi er ikke samme ud. Es fácil pegar un verbo bajo como la traición, conjugarse en una guerra, la suerte de una pasión. Pero no es fácil contarse los tiempos de un festejo cuando el camino amarrado al palo del corazón. Varón, pa' quererte mucho, varón, pa' desearte bien, varón, olvida el agravio porque ya te perdoné. Tal vez no lo sepa nunca, tal vez no lo pueda hacer, tal vez después la boca risa, pero mentira. No salió nada de pelota, la manito, milonga que hizo tu ausencia, milonga de vocación, milonga para que nunca la canten en el corazón, pa' que vuelvas por la noche y te vayas con el sol, pa' decir que sí a veces, o pa' gritarte que no. ¿Y ahora? ¿Y ahora? Me agarró una gachada, No sé qué quiere hacer. Valor. Isa. Pa' quererte mucho, valor, pa' decirte bien, valor, olvida el labio porque ya te perdoné. Tal vez no lo sepas nunca, tal vez no lo puedas creer, tal vez te provoque risa, pero mentira cuando bien. Sí, señor. Fuerte el aplauso para los milongas sentimentales. Gracias, chicos. Epa, ¿qué pasó acá? ¿Qué pasó? Pórtense bien, pórtense bien. Bueno. Volavo, felice fino alto del sole ancora più su, più giù, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Cosa dico,